hende, Magnus, på der var der de der nummer der, der kan du se oddsen. Klar! Der gik starten til i dag, så travle ballehæste fra Fejlfor afsted til føringen nummer 2, Whiskey Flame. Udvendig er nummer 4, Ronny Østerkjær, der er nummer 5, Sia Hattrup, der løber lidt på kampen. Og der er nede i underbanen. Men der er nummer 2, Whiskey Flame, og nummer 4, Ronny Østerkjær, der er nummer 5, Sia Hattrup. Så lægger sig ned i svingene her. Både to be party og Kasper Kødvarnas, som så har været indvandet på nummer 3, Toxic Flame. Men oppe foran er det nummer 2, Whiskey Flame, og Michael Olmer, der er førende. Så har der været udvendig også nummer 8, to be party. Og program nummer 3, Toxic Flame, er diskvalificeret for blot 40 km kommer vi der, og der er det efter 23.2. Dennis Christiansen, han skal bruge hele tiden, så der er to her for den i travlen, når vi får han til, at den får sig fint med nummer 2, Whiskey Flame, og Michael Holmer, så begynder nummer 10, Volvo, og den kommer så ud i angrebet der, og jeg ved, at den er nummer 8 lige. Så er det op for nummer 10, Volvo, da den skulle til at vise sig bare sin hurtigt til side ud, da er det nummer 8, Jimmy Gesso, der går op for Mark Beck Nielsen. Indvendig dog fortsat med kontrol nummer 2, Whiskey Flame. I Ronny Østerkær, vi var vinder banen, har måske set, at Michael Olmer har lidt at skyde med. Så har Dennis Christiansen bukseret nummer 5, Sille Astrup ud på 30 kurs angreb. Den udkommer nummer 8 i Jimmy Gesso og nummer 1 til AHJ. Men Michael Olmer har tid at bare styre på det her. Han ligner ganske let, hvis ikke den holder, eller hvis den holder sig rigtig gangart. Nummer 2, Whiskey Flame, Michael Olmer vinder. Dennis Christiansen, han bliver faktisk næsten tilgivet i forløbet for hånden her til Harbro. På anden dag blev det 5 til Hesterdag, nummer 6. Wildfire Bell, så er det nummer 8, Jesus, nummer 1, Ulla.